Mit navn er Hjartes. Jeg skal spille til Royal Run i Ringkøbing. Jeg vil gerne lige fortælle lidt omkring, hvad jeg har med til Royal Run. Et par EV-højtalere, rigtig fin toppe, 15 tommer, der sidder i, så god størrelse. Mit eget stativ, som jeg selv har lavet, da jeg har en uddannelse som smed. Det er et ekstra stativ, som kan folde sammen. Kabelkassen med de gængse XLR-kabler og strømkabler og hvad nu der skal bruges til det her gear her. Min egen pult, en Denon SC6000 og en X1550 mixer. Rigtig dejlig pålidelig pult, jeg har haft siden 2020. Udover det, så lejer jeg en sub fra 1000 fester. Så det er sådan set det, jeg har med af grej. Et simpelt setup. Lad os få pakket bilen og komme afsted. Bundkassen, den henter vi i Herning, så lad os komme afsted.